God dag og rigtig hjertelig velkommen til Hold Masken. Det her er mit lille hjørneområde af internettet, hvor jeg snakker lidt om strik og hvad jeg laver for tiden med mine hænder og hvad der sker i livet og så videre. Jeg hedder Esther, og jeg er mega glad for, at du har lyst til at kigge her forbi min kanal. Jeg har lavet strikkepodcasts i snart 6 år, men de sidste 9 måneder, sådan en lille graviditetstid, har jeg ikke lavet Hold Masken. Og det er simpelthen fordi, jeg har haft travlt. Jeg har haft rigtig travlt. Jeg har lige fået sommerferie i går. Jeg arbejder som lærer og har nu gennemført mit første år som lærer. Og jeg er mega glad og mega træt. Og rigtig glad for at have fået sommerferie nu. Og ret stolt over, at jeg har gennemført det første år som lærer. Det skulle efter sigende være et af de hårdeste af slagsen. Så det er rigtig dejligt. Samtidig med, at jeg er lærer for en første klasse. Og er, dansklærer. Jeg har dem i alle fag, og jeg er deres primære lærer, altså klasselærer. Så er jeg også studerende, jeg læser til lærer, samtidig med at jeg arbejder. Og det startede jeg på i, det er nogle år siden, men så har jeg haft barsel og holdt pause og så nu er jeg startet i januar måned med at læse igen. Så jeg har også lige været til eksamen, og det er gået super duper. Så ja, oven i det er jeg mor til 2, til Balder på 5 og Frida på snart 2. Om en lille uges tid bliver hun 2 år. Det er helt ufatteligt. Så er jeg gift og bor i et virkelig dejligt hus, som er meget gammelt og skal vedligeholdes. Så heldigvis er min mand meget handy og står for meget af det. Så det er rigtig dejligt. Men det er bare lige for at summe op, hvorfor jeg har været fraværende. Jeg har haft travlt. Jeg har strikket, og jeg glæder mig til at vise jer nogle af de ting, jeg har strikket på og arbejdet med siden jeg sad her sidst. Jeg estimerer, at det bliver en lidt længere episode end de der 30 minutter, som jeg prøver at holde mig til normalt. Men listen er i hvert fald lang. Bunken er stor. Jeg ved siden af mig. Og velkommen til. Hvis du kan lide, hvad du ser og hører, så smid endelig en kommentar. Jeg læser alle kommentarer, jeg nyder det. Jeg svarer sjældent, men I skal vide, at det er meget kærkomment, og jeg elsker det her lille community, vi har her. Det er gratis at abonnere, det koster ikke noget, men jeg bliver mega glad. Og det gør det også nemmere for andre at finde den her vej. Jeg satser stærkt på, at der ikke går 9 måneder igen, før den næste episode den kommer. Men det her er episode nummer 66. Og der vil være lidt ændringer. Der er flere af jer, der har efterlyst at se min have. Så jeg vil prøve at inkorporere et nyt lille segment, som kommer til at være en havevandring, hvor jeg snakker lidt voice-over-agtigt og fortæller, hvad der er sket i haven, fordi det er ikke nogen hemmelighed, at det også er blevet en ny kæmpe hobby. Vi bor i et gammelt hus fra 1939, en arkitekttegnet murmestervilla i Esrum, på en grund, der er 2.000 kvadratmeter, som har af nogle omgange været anlagt af en anlægsgartner. Og vi er så totalt nybegyndere og learning by doing-agtige, min mand og jeg. Så vi fortsætter lidt med at anlægge i samme stil. Og der er sket en masse derude i hvert fald. Der er sket sindssygt meget, siden vi flyttede ind. Det var helt overgroet, huset og haven. Men det kan være, at der kommer sådan en lille status på et tidspunkt, hvor jeg viser billeder fra 3 år siden, da vi overtog, og hvordan det så ser ud nu. Men i hvert fald i slutningen af den her video vil jeg lave sådan en lille gennemgang af haven og grunden og hvad der er sket. Så hvis du er interesseret i det, så kan du se med der. Ja. Noget andet, der er sket i livet, det er, at
de der 2 skønne børn, som vi har også. De har været meget syge. Overhovedet ikke noget farligt. De har bare været ekstremt meget syge. Jeg ved godt, at børnefamilier er ramt og meget syge, men det her har været ud over det sædvanlige. Det har vi også fået at vide af både egen læge, hospital, venner og familie, arbejdsgiver ikke mindst. De har været meget, meget søde, vores arbejdsgiver. Men det har godt kunne mærkes, at vi har haft 2 meget syge børn. Frida er ørebarn og fik lagt dræn i marts måned, og vi arbejder stadigvæk på, at hun skal lære at sove om natten. Ja. Så der har været mange ting forbundet med de der små ører. Og Balder, vores søn på 5, er i hvad kan man sige? Han er allergiker og astmatiker og fødevareallergiker. Og den kombination gør, at han er meget udsat for alt muligt. Og det skulle man ikke tro, for han er meget sund og rask og rørig og fysisk aktiv dreng. Men han er altså meget ofte syg. Og vi er i forskellige udredningsforløb og har været det sidste års tid. Så, der sker også meget der. Ja, igen for at give jer en lille forklaring. Jeg ved jo, at I er mange, der følger med og har fulgt med i mange år. Så jeg føler også lidt, at jeg skylder jer en lille forklaring på fraværet, som har varet så længe. Jeg sad lige og kiggede i mine noter, og jeg kunne se, at det var i november 23, at jeg lagde den sidste video ud. Det må væk lang tid siden. Ja. Beklager, jeg har hostet i flere uger. Sådan en sommerforkølelses ting. Nå, skal vi gå i gang? For at være helt ærlig, så har jeg faktisk set min sidste uploadede video igennem, for lige at kunne huske, hvad Sørensen det var, jeg arbejdede på i november måned, og hvor jeg var i forskellige processer. Så jeg vil lave sådan en lille hurtig opsummering af det. Jeg var et sted, hvor jeg rigtig meget havde brug for kompliceret strik til at beskæftige mit hoved, så jeg ikke bekymrede mig om arbejde og sygdom osv. Og det var rigtig godt for mig. Jeg fik strikket den der vamsede vinterhue til Frida. Den er lagt på loftet, så jeg kan ikke lige vise den nu. Den har snoninger, og den er super fin. Jeg skal nok vise den frem i et andet afsnit, for den blev rigtig god og stor, så den kommer hun til at kunne passe den kommende vinter også. Så den skal I nok få se. Jeg strikkede også en balaklava til min svigerinde, som jeg talte om, med snoninger. Det var også et dejligt, hurtigt, sjovt projekt, hvor man også skulle tænke sig lidt op med de snoninger der, så det var dejligt. Så har jeg strikket det der lille sjal, jeg talte om til min farmor i 90 års fødselsdagsgave. Og hendes kommentar var, det der er alt for lille, hvad skal jeg bruge det til? Det var det lille trekantede scarf number 1. Og jeg tror bare, hun var sådan lidt, det er jo ikke et sjal, det er jo en halsklud. Og hun kan ikke nå hænderne bag nakken og binde det, og det havde jeg ligesom ikke rigtig tænkt på, at hendes fleksibilitet ikke er til at... Ja, så hun siger, hun kaster det sådan over skulderen, og så kan hun prøve at se, om hun kan nå den anden snip. Så næste gang skal jeg måske lave noget, der er lidt nemmere for hende at dreje rundt om hovedet eller halsen. Men så, hun har også sagt, så lægger hun sig sådan tilbage, og så lægger hun det på brystet. Og det er da rigtig dejligt. Ja, søde farmor. Nå, så har jeg strikket en lille barselsgave til en af mine veninder. Den er også sendt afsted, og jeg nåede ikke lige at få taget billeder, og you know. Ja. Så sådan lidt gaveværk, der er kommet ud af vagten. Og nu har jeg noget, jeg kan vise. Sidst var jeg næsten færdig med de her sokker til Frida, og dem er jeg jo så blevet færdig med nu. Og der var simpelthen nok garn til at lave tåen og flæsen i samme farve. Det blev bare en lille bitte kort flæse. Det er valmuesokker af Knit by Trine P, som desværre jo er stoppet med at lave strikopskrifter. Men det er i en af hendes bøger, man kan nok stadigvæk købe den.
kan man helt sikkert. Ja. Så de er blevet gode og store og rummelige, og sådan nogle rigtig ud og sove i barnevognssokker. Så de er gode. Så har jeg strikket, så kan vi sige, det blev februar måned. Og Frida, hun skulle være klædt ud som jordbær. Og jeg fandt i en genbrugsbutik en lille tyld jordbærkjole, og så skulle hun jo selvfølgelig også have en jordbærhue. Den blev improviseret. Jeg fandt en gratis opskrift fra Drops, tror jeg, som jeg tog udgangspunkt i, og ellers har jeg bare selv kørt derudad med nogle rester fra min garnskattekiste. Det er Arvetta fra Filcolana, den røde, og så er det en eller anden rest håndfarvet garn. Og så har jeg broderet de der jordbærknupper på. Og indeni er den, jeg tør godt vise den frem, men det er ikke mit stolteste bagsideværk. Men den er god og stor og i brug. Det var den. Jo, og jeg vil sige, at jeg synes, at kombinationen af sådan et helfarvet garn og så et håndfarvet garn til det grønne faktisk er virkelig, virkelig overraskende fint. Sådan spillet mellem det gennemfarvede og det håndfarvede. Ja, det synes jeg er blevet rigtig godt. Der er ligesom ikke sådan en kæmpe stor kontrast så mellem de to. Det bliver lidt mere sådan glidende. Det kan jeg meget godt lide. Så har jeg strikket en sweater til mig selv, som jeg er semi-tilfreds med. Og måske kan I se hvorfor. Jeg har strikket Chunky Dalila af Lene Holme Samsø. For 2 år siden strikkede jeg den til min svigerinde, og har siden da gerne vil have en selv. Jeg har lavet den lidt kort, så den passer til kjoler. Jeg går meget tit på arbejde i kjoler. Det synes jeg er rigtig dejligt. Og så har jeg sådan en stor tyk sweater udenover. Jeg har strikket i Friesenvang alpaka, som er håndspundet alpakagarn fra Peru. Det er et virkelig, virkelig fint projekt, hvor at de her peruvianske landmænd får al løn og arbejdet og så videre. Og jeg kan ikke huske, hvad hun hedder hende. Hedder hun Helle? Nej, det må du undskylde. Det kan jeg simpelthen ikke lige huske. Men hun tager selv ned og besigtiger og køber garnet med hjem og står for hele distribueringen af det. Det er et virkelig fint projekt. Derfor er garnet også i den lidt dyre ende. Og jeg købte det egentlig i sin tid, da jeg ventede Balder, fordi jeg ville strikke en Selma sovedragt fra Petit Knit, som har det her garn, som det er anbefalet i opskriften. Men undskyld. Af en eller anden årsag, så fik jeg den aldrig strikket. Jeg strikkede den i noget andet garn, jeg havde liggende. Men så er det her bare ligget i gemmerne i lang tid. Og det har åbenbart forskellig strikkefasthed, fordi det er håndspundet. Og det har også åbenbart forskellig farve. Ja, jeg ved ikke, om I kan se. Det kan I helt sikkert. I garvede garnstrikkenørder. Det tænker jeg godt, jeg må kalde jer. At man kan se på ærmet, hvor jeg har skiftet nøgle. Man kan også se det på kroppen. Det nederste her er meget mere tæt i strikkefastheden end det øverste. Og jeg ved simpelthen ikke, om jeg skal... Altså jeg bruger den, fordi at den er virkelig blød og dejlig varm, og jeg synes, at mønstret heroppe, hulmønstret, er så smukt. Men jeg er ikke sådan 100% tilfreds med den. Men jeg ved ikke, om jeg orker at strikke den om. Giver det mening? Jeg prøvede endda at sådan skifte mellem nøglerne her ned ad det ene, ned ad ærmet, sådan så det blev sådan lidt mindre synligt. Jeg havde også fat i et af nøglerne,
som jeg gik i gang med, hvor jeg virkelig kunne se forskellen rigtig, rigtig tydeligt. Så det endte jeg med at trævle op og bytte nøglet ud. Ja. Så jeg synes ligesom, at i processen har jeg forsøgt at tænke, det går nok. Yeah. Well. Jeg er glad for den, jeg bruger den, men den er sådan lidt, giver det mening, nybegynderagtig, sådan som om jeg ikke havde opdaget det. Men der skal man bare eje sine fejl, eller eje garnets foranderlighed, hvis man skal være lidt højtravende. Well. Jeg har lavet italienske aflukninger og alt muligt lækkert. Masser af lækre detaljer på. Det spiller bare ikke helt med de der farveforskelle. Og jeg ved, at det sikkert deler vandene derude, at nogen tænker, den skal du bare lave om. Og andre vil sige sådan, vice versa, det kan jeg godt klare. Jeg ved det ikke. Jeg synes, det er så svært, når man er færdig med et projekt, at ligesom gå tilbage til det og trævle det op og lave det om og gøre det endnu sådan bedre. Måske er det også derfor, jeg kun har 3 opskrifter til salg på Ravelry, fordi det bliver aldrig rigtig min sådan... ja. Det der med at blive ved med at lave det samme, og det samme, og det samme, og det samme. Det er nogen, der er rigtig gode til. Nå, vi går videre. Vi lader den ligge. Jeg har strikket anemone-sweateren færdig til Frida, og den er bare blevet det mest søde, nuttede, cute, perfekte. Den er så sød. Den er så sød. Frida og Balder er hjemme hos deres farmor og farfar i dag. Og det er min mand, der har pakket tasken, og så har jeg lagt den frem, fordi jeg vil vise jer den. Men nu er den derhjemme. Hun har den simpelthen på, hvilket jo er vidunderligt. Men jeg bliver nødt til at fortælle jer om den en anden dag. Jeg havde tænkt, at jeg godt kunne snakke om den uden at vise den frem, men jeg har lavet nogle modificeringer, som jeg tænker, I gerne vil høre om, hvis I kunne tænke jer at strikke den en dag. Jeg har blandt andet vendt hele mønstret om. Og sådan noget. Så den vil jeg vise frem næste gang. Og så håbe på, at hun ikke har den på. Noget jeg ikke har set, som jeg også har lavet færdigt, det er en sweater til Balder, som han heldigvis ikke er på i dag. Nemlig en gul cykelsweater. Jeg spurgte drengen, du mangler en sweater, hvad ønsker du dig? Hvad vil du gerne have, jeg strikker? En gul sweater med cykler, var svaret. Hans yndlingsfarve er gul, og det er ikke meget galt at sige, at hans yndlingsbeskæftigelse er at cykle. Han cykler og cykler og cykler og cykler hele tiden. Og han er virkelig, virkelig dygtig. Det er så irriterende at sige, at børn er dygtige. Men han er virkelig god til det. Og nyder det. Og vi har købt ham en ny cykel for nylig med gear. Og det er helt vildt at se, hvordan han mestrer det. Nå. Men jeg havde en rest garn. Hvad hedder det? Det hedder Water. Og er fra Langjärns. Jeg strikkede en gang for nogle år siden en cumulusbluse med vævudskæring i det her garn. Det var faktisk, mens jeg ventede Balder. Er den her nede i min garnkog? Ja. Der er selvfølgelig ikke banderole på, men det ser sådan her ud. Og opstrikket sådan her. Det er alpaka, og det er mega blødt og dejligt varmt og meget sådan let i det. Og så fandt jeg i min mønsterstrikkebog den her hønsestrik. Yes. Den er altså virkelig god. Fordi bagi er der en hel masse, eller sådan et mønsterbibliotek. Og der var så en af siderne, der havde cykler. Jeg har modificeret lige den her frise en lille smule, så det passede til opskriften, for jeg har fulgt en opskrift, nemlig Lene Holme Samsøs, cherry sweater i hendes, bogen står derovre på reolen, børnestrik. Ja.
Jeg kan lige finde den. Godt. Den her. Cherry Sweater. Den har jeg brugt som udgangspunkt, og så har jeg bare selvfølgelig ændret mønstret på kroppen. Og jeg har strikket den i størrelse 6 år, så den passer til min lange dreng. Og det er altså i den her børnestrik, Alene Holme Samsø. Jo. Så den bliver brugt meget flittigt, og den er nyvasket. Det er derfor, den er så pæn. Yes. Det kommer også lige herop i vindueskarmen. Ja, okay. Det kører derudad. Så har jeg strikket et par ting til Frida. Et par kjoler, faktisk. Selvom at kjoler jo er noget af et stort projekt med det der skørt, som oftest går ud af. Jeg har strikket hende en kjole, som hun havde på, da Balder havde fødselsdag. Og så er jeg lige blevet færdig i morges med en kjole, som jeg har strikket hende i fødselsdagsgave nu her. Den er ikke blevet vasket. Men nu får I først lige at se denne her fine sag. Jeg synes simpelthen, den er blevet så god. Hun har selv været med til at vælge garnet. Asger og Balder var på skiferie i Norge. Og som lærer kan man jo ikke bare tage fri ud for skoleferien. Men det kan min mand. Så de var på skiferie med hans forældre. Og i den uge var Frida og jeg så i garnbutik, blandt andet. Og købe ind til kjoler, som hun kalder det. Hun siger alting med A til sidst. Det er meget, meget sødt. Tynd line, og det skulle være den her farve. Den tog hun fat i og sagde, Så, den blev blå. Og det passer også godt til hendes lyse hår og blå øjne. Ja. Opskriften er fra Knitting for Olive og hedder flagermusblonde kjole. Jeg dobbelttjekker lige. Nej. Eller også er det blonde flagermuskjole. Jeg skriver det vist lige. Ja. Det mundrette navn. Ja. Den har en lille knap her bagpå. En slis. Og den er blevet lidt hvid lige i den her samling der. Men ja. Nej, det er okay. Jeg synes, den er blevet virkelig sød. Og den har jo et stort flagrende skørt. Og det er ligesom lille pigen kan lide det. Så er der en lille samling her om bagpå, hvor jeg har valgt at lave sådan en lille form for læg. Fordi at, jeg synes, det blev lidt for åbent. Så der har jeg bare lige selv givet det et par sting, så det ser ud som en læg. Jeg har strikket den i størrelse 2 til 3 år. Og så har jeg lavet ærmerne lidt større faktisk. Og det havde jeg så glemt, da jeg havde lavet en ærme nummer 1 og besluttede mig for, at det ville jeg lave lidt bredere, fordi så kan hun passe den længere tid. Hvis ærmegabet ligesom her er ret hvidt, så kan hun jo faktisk have den på som tunika bluse, når hun bliver større. Altså, jeg tænker godt, hun kan bruge den til hun er en 4-5 år gammel faktisk. Bare som sommertop i stedet for, når nu ærmerne er så store. Så derfor gik jeg op i ærmestørrelse, så jeg strikkede størrelse 4 til 5 år eller sådan noget i ærmer. Men det havde jeg så glemt, at jeg skulle lave ærme nummer 2. Så jeg har nået at lave hele ærme nummer 2, men i størrelse 1 til 2 år. Eller 2 til 3 år. Ej, beklager, jeg kan ikke huske det. Ja. Ja, det var lidt irriterende, fordi det tager pænt lang tid at lave det der blonde mønster. Det er også vildt sjovt og rigtig godt for den der. Men det måtte jeg også lave om. Først så tænkte jeg sådan, går den, så går den. Nej, vel. Det gør den jo ikke. Og det der forskellen, kan I se, det er, man kan sige, det her lille hus her. Så I kan se det. Det er næsten formet som et lille hus. Det er så stort på det der. Og næsten, hvordan kan jeg vise det frem? Kan I se det, hvis jeg gør sådan her? Ja, dobbelt så stort her. Så dobbelt så langt i huset.
Ja. Så. Hun er vildt sød i den, og meget glad for den. Så det er dejligt. Nu kommer den lige af her. Og den er jo strikket i den her tynd line, som er bambus, viskose og hør. Så det er rigtig sommergarn. Og nu kommer vi til englekjolen, som også er Knitting for Olive. Et Knitting for Olive mønster. Som sagt er blevet færdig i morges. Så derfor er den ikke blevet vasket, så den ser sådan lidt wonky ud. Den er strikket i 2 tråde råsilke. Og jeg tror faktisk, jeg har brugt rubberstup. Ja, det er noget, jeg har haft liggende i min garnskat mange år. Jeg har strikket en sommertop til mig selv i det for nogle år siden. Så det blev lige lovligt kort. Men nu er det så blevet forvandlet til en silkekjole til Frida. Og hun siger igen, mi kjoler. Når jeg sidder og strikker på den, kommer hun hen og siger, mi kjoler pøve på. Og så får hun lov at prøve den på, men nu med pinde i og det hele. Og hun står helt stille og meget glad. Så selvom Balder synes, det er underligt, hun har set sin fødselsdagsgave, så tænker jeg, at det er okay, at jeg pakker den ind, og så kan hun få den på sin fødselsdag. Og så kan hun så måske få den på til, når der kommer gæster. Det var lidt morens plan. Ja. Som sagt, englekjole fra Knitting for Olive. Man starter med at lave blondekanten rundt her. Og så samler man op langs kanten og laver bærestykket. Jeg kan lige prøve at folde den op her. Så kan I se. Den er sådan rillestrikket bærestykke, som man så igen samler op og tager ud og laver ærmegab, og så kommer man til at skulle strikke lidt frem og tilbage i en periode, både på forstykket og på bagstykket, indtil man samler ærmegabet og strikker rundt i skørtet og tager ud på hver 14. eller 15. omgang. Til sidst har jeg ikke taget ud, jeg tror sådan 8 cm penge. Jeg har prøvet også at strikke her størrelse, det er 2 til 3 år, men jeg har strikket den noget længere i skørtet, og jeg tænker, når den får en vask, så bliver den også lige lidt længere, fordi så kan hun igen passe den noget længere tid. Jeg har ikke prøvet den på hende endnu jo, men det er vist meningen, at den skal sådan, den går lidt op i halsen, eller sidder til, ligesom en sweater, og så går den lidt længere ned på ryggen. Ja. Og i bunden, der har jeg strikket 3 omgange vrang, som der står i opskriften, og lukket af i ret. Og lige nu synes jeg, det krøller en lille smule, men jeg er lidt spændt på at se, hvordan det arter sig i, når den er blevet vasket. Men ja, mega sødt. Så en blå og en lyserød. Det er jo bare virkelig, virkelig dejligt. Så der tænker, at der er ikke et øje tørt. Med 2 sommerkjoler, hun forhåbentlig kan passe lang tid. Fordi så skal jeg ikke strikke sommerkjoler næste forår, tænker jeg. Og så kan jeg strikke et eller andet til hende. Det er jo... Ja, jeg tænker tit sådan noget strikkeplanlægning, det synes jeg næsten er halvdelen af det. Det er vildt sjovt. Og kigge lidt fremad og lægge planer for det, man skal strikke. Det var faktisk alt. Jeg har talt om alt det, jeg har lavet siden sidst, som jeg gerne ville. Undtagen den der anemone sweater, det er altså virkelig ærgerligt, at jeg ikke har den. Nå, det kommer. I får den at se en anden dag. Jeg har så på pindene. Kan I holde til det? På pindene har jeg en, jeg kan næsten ikke engang huske, hvad det hedder, Oslohue Mohair Edition til min mand, som han skulle have haft, inden de skulle på skiferie. Det nåede jeg ikke lige. Men nu har den ligget stille, siden at jeg fandt ud af, at jeg ikke kunne nå at få den færdig til ugen
9 eller 10, eller hvornår de var afsted. Så nu er min plan, at han får den i adventsgave. Første søndag i advent. Jeg strikker den i Camarose Jaco. Det er et af mine yndlingsgarner. Det er simpelthen så lækkert at arbejde med. Det er, det er godt nok superwash, men det er ren ny uld, står der. Og så Midnatssol, Baby Alpaca Tencel og merino uld. Også et af mine yndlingsgarner og super dejligt alternativ til mohair. Så de to, og det giver sådan en meget fin jeansblå melering. Ja. Jeg har en Oslo-hue i meget klar blå. Balder har en, som er også sådan meleret, og Frida har en i en dyb blå farve. Så jeg synes også, at Ask kan selvfølgelig skulle have sin egen i blå. Så vi ligesom kan matche. Det ved I jo, at jeg elsker. Jeg tænker også, at jeg og Frida, altså jeg skal have den der top frem, jeg har lavet støvet lidt af. Jeg har overvejet faktisk, om jeg skulle strikke et lille skørt på den, fordi den er blevet lige lovlig kort. Det må jeg se. Vi skal i hvert fald matche det helt sikkert. Ja. Nå. Det var Asks Oslo-hue, som den får I ikke at se, før den er færdig, tænker jeg. Jeg mangler jo virkelig ikke særlig meget. Jeg mangler nærmest bare toppen. Jeg skal til at lave indtagninger. Hvis ikke allerede jeg er gået i gang med det. Nej, det er jeg ikke. Jeg skal til at lave indtagninger. Og så er den vist done. Nå. Så har jeg... ja, det vidste jeg også frem sidst. I november. Lånesokker. Den første er færdig. Og jo bare virkelig, virkelig fin i farverne. For bliver det 3 år siden? 4 år siden? Havde Nana Fasterstrik og jeg den samme strik, der hed Hold Sokken Faster. Hvor jeg strikkede rigtig, rigtig mange sokker. Og de er altså begyndt at være slidt pænt meget op. Med huller og så videre. Så jeg tænker snart, at jeg skal i gang med noget mere sokkestrik faktisk. Sok nummer 2 mangler faktisk kun at blive syet sammen nede i bunden. Der kan man bare se. Jamen altså, det er sjovt. Sådan her har strikkeprojekter aldrig set ud hos mig før i år. Altså jeg har virkelig haft travlt. Og virkelig haft mit hoved mange andre steder end i strikkekurven. Det er bare sjovt at mærke, hvordan det havde jeg aldrig troet om mig selv som strikker. At jeg skulle være sådan en, der havde et næsten bare færdigt sokker liggende i strikkekurven siden december. Men little did I know. Eller hvor er det dejligt, at man også kan udvikle sig som strikkemenneske. Jeg har tænkt mig at lave hæler 2. Nej, sludder. 2 er jo næsten færdig. Men hælen skal samles op og laves som sådan en afterthought heel. Jeg skal lige finde ud af, hvor den skal sidde helt præcist. Men måske skulle jeg tage det med på sommerferie. I morgen skal vi køre på sommerferie. Og vi skal til Lolland. Ja, vi tager sydpå. Det bliver rigtig dejligt. Jeg glæder mig vildt meget. Men det kunne være dejligt, at de kunne blive færdige. Jeg tror lige, jeg har besluttet, at de skal med. Og jeg har simpelthen en rest tilbage. Mund, der er til et par Frida-sokker. Det tror jeg vist nok. Ja. Cutes. De kommer herned i, og jeg lyner og gør dem klar til ferie. Sådan. Så pakkebunken er klar. I gang. Nå. Det var huen. Det var sokkerne. Så talte jeg sidst om at arbejde på en offentlig arbejdsplads om vinteren, hvor der er lidt køligt. Og jeg vil gerne lave et par halvventer. Det gik jeg også i gang med, fordi min søde veninde Nana, hun sendte mig nogle nøgler garn til at lave lyserøde hønsestrikventer. Så jeg er simpelthen noget. Jeg har strikket ribben på den første.
Og jeg tænker, at det næsten er ved at være der, hvor jeg skal til at strikke et eller andet sjovt motiv på hånden. Så det er også en strikkeplan. Og nu hvor jeg sidder med det, så får jeg jo lyst til faktisk at gøre alle de her projekter færdige. Men inde i mit hoved er der også en masse andre drømmestrikkeprojekter. Ja, det er godt, jeg har 4 ugers sommerferie fra nu. Så må ikke jeg kan nå lidt af det hele måske. Det her hedder Super Soft garn og er fra Mors garn. Ja, i farven Red Clover. Og jeg tror, det er noget, Nana har haft liggende i sin strikkeskat i lang tid. Og jeg har nok noget andet lyserødt. Jo, her. Eller sådan en lilla dulut farve. Som det kunne være meget fint at lave noget mønster i. Yes. Nå, men de er ikke noget længere end det. Det går vi også lige let og elegant henover. Så er jeg i gang med at strikke et par bukser. Fordi min meget sjove søn ønsker sig et par strikbukser. Han synes ikke, det kunne være rigtigt, at jeg har et par strikbukser, og Frida har et par, og han ikke havde et par. Så, og jeg sagde til ham, at jeg vil gerne starte på dem, men de bliver ikke færdige før til efteråret. Fordi jeg gider ikke at sidde og strikke på et par meget lange bukser hele sommeren. Men jeg er begyndt, og jeg slog masker op og fandt ud af, at det var alt for stort og pillede det op, og så er jeg startet igen. Så det er frihåndsstrik, og det er jo også noget, jeg rigtig, rigtig godt kan lide. Jeg strikker i resten af det der gule garn fra hans sweater, og en masse rester fra mit lager. Jeg har lavet sådan en ombukskant, og så vil jeg lave en lille løbegang med en elastik i taljen, og det bliver nok sådan noget med knapper på indersiden, sådan så han kan justere det. Fordi lige nu er de lidt store stadigvæk i livet. Så der bliver lige noget eftermonteringsarbejde. Men så laver jeg simpelthen bare lidt random striber. Og som I kan se, er jeg begyndt på det første ben. Og jeg havde tænkt, at jeg ville sådan tage ind, så de blev rigtig smalle. Men nu har jeg lavet det om, fordi så bliver den måske lidt for sådan kylling- og bamseagtige ben. Altså kyllingeben. Så nu tror jeg bare, at jeg laver dem som sådan et rør, og så med rib for neden. Det bliver sådan lidt mere baggy-agtigt look. Det tror jeg er bedre til en dreng i 5-årsalderen. I det bedste Lærke Bagger-stil laver jeg nøgler med knuder. Det har jeg også talt om før. Så reste nøgler med knuder, og så ellers bare gul. Jeg sammenholder en tråd. Hvad hedder det her? Det hedder... Det er næsten det der Rauma Finul, men det er fra... Det er Saga. Tada! Saga hedder det, fra Filcolana. En tråd Saga og en tråd af det her gule alpaca fluff. Og jeg tror, jeg kommer til... Eller det gør jeg. Jeg løber tør for det her Saga garn på et tidspunkt. Men så ved jeg, at jeg har en hvid rest i kælderen også. Så må det blive lidt gul og hvidt. Ja. Så restebukser derudaf, de er mega sjove at strikke på, og det kan da også godt være, at jeg skal have dem med på sommerferie. Men nu kommer vi til mit store projekt. Ja. Nu skifter lyset godt nok lidt, men jeg håber, det går meget blæsende og kold første sommerferiedag, vil jeg sige. Men sådan er det. Så kan man jo have sin sweater på. Og jeg har min fine Birkin sweater lavet af, hvad hedder hun? Caitlin Hunter. Den her. Den startede jeg på som mit fødselsdagsstrik. Jeg plejer at slå op til noget på min fødselsdag. Og der havde jeg lige fundet ud af, at jeg ventede Balder, så det må være lige da jeg lavede min første episode Hold Masken, faktisk. Ja, kan det ikke passe? Jo, så er det 6 år siden. Så den er cirka knap 6 år gammel, den her sweater. Og min søde svigermor
Hun er fyldt 70 her i starten af sommeren. Og hun fik lov til at vælge sig en gave i 70 års fødselsdagsgave. En strikkegave. Så hun var nede forbi en dag og prøvede nogle af mine sweatre på. Og først valgte hun en, hvor jeg sagde sådan, den gider jeg ikke at strikke igen. Men så valgte hun denne her. Så nu er jeg i gang med at strikke hende en. Og den skulle ligne min. Så det gør den. Næsten på en prik. Ja. Jeg synes, den er blevet så fin i farverne. Altså, I kan jo se farveforskellen på de to sweatre. Den er meget mere klar i farverne, hendes sweater, og det kommer til at passe rigtig, rigtig godt til hende. Jeg er helt vild med den blå især. Ja, det bliver rigtig flot. Eller den er rigtig flot. Og jeg elsker at strikke mønsterstrik. Altså det må være mønsterstrik og restestrik. Det må være min yndlings. Ej, blondestrik er også sjovt. Nå, behøver man at have en yndlings? Nej, men det er mega, mega sjovt og fedt. Og prøv lige, nu viser jeg jo min bagside før. Kan jeg lige vise jer en mega flot bagside. Prøv at se den måde de der floteringer, hedder det vist på dansk, ligger på. Det er jo sygt pænt. Altså, det må man gerne sige om noget, man selv har lavet og brugt rigtig mange timer på. Jeg har strikket den i et mix af størrelse medium og størrelse large, fordi hun er ikke en stor kvinde, men hun har en stor barm og er lidt sådan bredere her ved skuldrene. Og så har jeg modificeret opskriften, ligesom jeg gjorde med denne her. Jeg kan ikke finde frem til mine noter fra den gang, desværre. Men mønstret ser sådan her ud, bærestykket. Og jeg kan huske, at jeg indlagde nogle flere udtagninger i mønstret, i stedet for heroppe, fordi den har en tendens til at folde lidt her, og blive meget stram hen over skuldrene. Så derfor har jeg indlagt en ekstra udtagning der, og skudt en udtagning, der skal ske lige efter mønstret er slut. Det har jeg skudt op til sådan, og lige over det grønne. Ja, så jeg er endt på det maskeantal, som anbefales i størrelse. Jeg startede i størrelse medium og sluttede hernede i størrelse large. Giver det mening? Så har jeg ligesom modificeret, hvor udtagningerne skulle ligge i størrelse medium, sådan så det endte med at passe med maskeantallet i størrelse large. Ja. Plus at man skal skifte pindestørrelse. Man starter i størrelse med at strikke ribben i størrelse pinde 3. Så strikker man det her i størrelse 3,25. Og det her i 3,5. Men jeg har først skiftet det 3,5 sådan her ved det mellem det gule og det blå. Man kan ikke se det sådan lige nu. Måske når jeg vasker det og blokker det. Men det gør, at det her også får lidt mere størrelse på, sådan så at hendes brystparti lidt bedre kunne være der. Og den ikke sådan ender med at sidde på skuldrene, når man tager armene op over hovedet. Eller tager en skål ned fra en hylde og sådan noget. Så jeg har prøvet at tænke mig om. Og jeg håber, at det batter. Man skifter pinde løbende for ligesom at lave sådan en A-figur. Jeg kan prøve lige at rejse mig op. Sådan så den får mere og mere negativ altså større og større bevægelsesrum hernede. Og så skal den slutte af med at have sådan en split rib. Ja. Den er super anvendelig ud over kjoler, eller som i dag med bukser. Ja, jeg er meget glad for min. Nu er det kedelige sted, fordi det er bare lige ud strik. Men det passer jo perfekt, at vi skal køre til Lolland i morgen. Så den skal i hvert fald helt sikkert med på ferie. Ja. Og ja, den er jo snart færdig. Ærmerne
Skal kun være 3/4, ligesom dem her. Så. Det bliver godt, og hun glæder sig til at få den. Jeg strikker i BC Garn Bio Shetland. Og jeg kan se, at jeg har rigtig mange til overs. Nu er jeg lige der, hvor jeg er løbet tør for garn, så jeg skal til at vinde den her op og strikke en ny. Men jeg tænker, at jeg kun kommer til at bruge 2 nøgler mere. Så jeg kommer til at have en del til overs. Det må jeg finde ud af, hvad jeg skal bruge til. Det løber næsten 300 meter per 50 gram. Så det var sådan en virkelig, virkelig fin løbelængde og passer perfekt til deromkring mellem størrelse pind 3 og pind 4. Det kommer også over i husk at tage med i sommerhusbunken. Yes. Det var vist det. Nu vil jeg rigtig gerne fortælle jer om, hvad jeg drømmer om at strikke på. Men jeg tror, jeg gør det lidt kort. Jeg vil rigtig gerne strikke noget mere mønsterstrik. Og set mig meget glad på den der Inge-sweater fra Lene Holme Samsø. Jeg har købt opskriften og har ventet med at købe garn. Men jeg tror, at det skal være min tillykke. Du klarede den som førsteklasselærer et helt år. Der var faktisk nogle gange, jeg tvivlede på, om jeg ville klare den. Fordi, ja. Så, jeg tænker, at jeg skal forkæle mig selv med en garnpakke, så jeg kan strikke den der lækre, tykke, helt mønsterstrikket sweater. Det gad jeg rigtig godt. Ja. Det vil jeg gå mere ind i. Jeg vil hellere vise jer lidt af min have frem, og så vil jeg fortælle jer om mine drømmestrikkeprojekter næste gang. Det kan være, at jeg er gået i gang med nogle af dem, men godt løft sløret for, at det bliver noget med mønsterstrik, for det er jeg meget optaget af, som jeg som ofte er. Ja. Ja. Lad os sige, det var det, strikkemæssigt. Og nu vil jeg fortælle lidt om min have. Jeg glæder mig rigtig meget til at sidde her igen. Der kommer ikke til at gå 9 måneder, det tør jeg godt love. Og indtil da, så vil jeg bare ønske jer en rigtig, rigtig god sommer. Nyd det. Strik det. Husk at hygge jer med gode mennesker. Og så vil jeg vise lidt af min have og lidt om huset udvendigt. Hvad der er sket. På gensyn. Vi strikkes ved. Velkommen til en lille havevandring. Det her, det er vores køkkenhave, som vi igen i år har lavet lidt om. Vi har lavet 2 nye bede, der står her, og en lille port igennem, hvor vi har bønner og ærter til at vokse op over. Jeg håber, det bliver sådan en rigtig hule i løbet af sommeren. Over til højre her har vi købt et vildmarksbad, og det er vi virkelig, virkelig glade for. Vi bruger det rigtig meget, både med børnene og alene. Her står en masse kongelys, som jo er en 2-årig plante, så det er første gang, at jeg ligesom ser dem i blomst, og det er virkelig dejligt med sådan nogle store gule spir i haven. Nå, men vi fortsætter lige ned igennem det, vi kalder for junglestien. Og hernede, der bliver alting sådan lidt hemmeligt. Og ind til højre er der en masse små huler og gange, som børnene de leger i og er glade for. Det er havens eneste rose. Nå, og herned igennem, der kommer vi til den del af haven, som vi kalder for skovhaven. Her har vi virkelig fældet rigtig mange træer, som gør, at der nu er kommet lidt mere plads, og det hele er blevet lidt mere åbent. Det synes vi er rigtig rart. Så kan vi meget bedre bruge det som bålsted og værested. I år har vi lavet det her store bed. Når jeg siger vi, så er det min mand, der har lavet det og gravet det og flyttet marksten. Og det er cirka 60 kvadratmeter stort, og vi har plantet en masse forskellige frøblandinger, som er sådan nogle blomster, der er gode i skygge. Her er Esrum Å, som vores grund ligesom slutter midt ude i. Lige her i halvbuen, hvor bænken står, der er der aftensol en lille halv time i bådene.
lige ud til Gribskov, så der er ikke så meget sol på vores grund. Derfor er det også rigtig, rigtig dejligt at se, at alle de her skyggeblomster, de alligevel trives og er kommet op. Det er lidt sjovere end at brænde hernede i skovhaven. Nu kommer vi ligesom op til den sådan almindelige græsplæneagtige del af haven. Og her under hjertetræerne har vi lavet nogle runde bede med bær, og det har vi også udvidet lidt i år. I kan vel se, at nu begynder det at regne, og jeg vil rigtig gerne lidt indenfor igen. Så de her vinduer, de er blevet malet sorte. Det har vi brugt hele foråret på at renovere dem. Pille lister af og tabe træ ud og male dem sorte. De trænger rigtig meget til noget vedligehold, og det bliver rigtig flot at få alle vinduerne på sigt ændret til sort. Her er mit nyeste projekt, hvor jeg er i gang med at lave en lille sti ind i det her meget vilde bede, som ikke rigtig ved, hvad det vil. Det ved vi heller ikke helt endnu, men der er der begyndt at komme lidt blomster og lidt farve, og jeg rykker ligesom stauder og aflægger herom, for at prøve at lave et lille forhævebed. I foråret står der rigtig mange fine tulpaner her, men de er afblomstret jo, og nu er det bare sådan lidt af hvert. Det skal jeg nok arbejde lidt videre på, det bede der, men det glæder jeg mig også til. Og igen kan I se processen med huset, der er ved at skifte vinduesfarve. Tak, at du så med.